Nå, så nåede vi frem til det 5. afsnit her i min Byg en R2-D2-serie. I det første afsnit, der gennemgik jeg selve historien omkring, hvordan R2-D2 overhovedet blev til. Og i det andet afsnit, der fortalte jeg så om nogle af de forskellige byggemetoder, der er, hvis man har tænkt sig at bygge sin egen R2-D2. Og jeg gennemgik også nogle af de forskellige ressourcer, der er i form af billedmateriale og diverse fora og Facebook-grupper og sådan noget, hvor man kan finde information netop til at bygge sin egen R2-D2. Og jeg valgte så at låse mig fast på at sige, okay, jeg vil 3D-printe min R2-D2. I det tredje afsnit gennemgik jeg så, hvad der var af forskellige materialer, altså filaments kalder man det, til at printe med, når man skal 3D-printe. Og jeg valgte PLA til diverse småting, og PETG til de større, mere bærende elementer. I det fjerde afsnit var det så afmystificeringen af, kan man overhovedet lime PETG, og i så fald med hvilken form for lim. Og det var egentlig, fordi jeg har jo 3D-printet masser af ting i PLA før, og limet de ting sammen, uden nogen problemer overhovedet. Og jeg har også printet meget i PETG, men jeg har aldrig før prøvet at lime dele af PETG sammen. Så det vidste jeg ikke rigtig om, det overhovedet ville kunne fungere. Men jeg fik jo så i det fjerde afsnit testet den teori, og fandt ud af, at det fungerede helt perfekt. Så det var en masse teori i 4 afsnit, og nu er vi så fremme ved det 5. afsnit, og der kommer altså også noget mere teori. Nej, jeg laver pis med dig. Nu har vi fået det meste af teorien på plads, i hvert fald indtil videre. Så lad os komme i gang med at bygge. Og ja, jeg ved godt, at alt det baggrundsinformation og historie og teori, der har været igennem de sidste 4 afsnit, at det måske for nogen har været noget tungt at komme igennem. Men lad mig sige det på den måde. I min verden, der er sådan noget der super vigtigt, hvis man har tænkt sig at lave sådan et projekt som det her. Fordi hvis man ikke har et styr på alle de her detaljer allerede fra starten, hvis man ikke ved, hvad det egentlig er, man har tænkt sig at kaste sig ud i hvert fald ikke har sådan et rimelig klart overblik over det, så er der også meget større sandsynlighed for, at man fejler undervejs i projektet. Til gengæld, hvis man gør sit hjemmearbejde ordentligt fra starten af, og ligesom har et rimelig godt billede af, hvad det egentlig vil kræve, det man kaster sig ud i, så er der også betydeligt større sandsynlighed for, at man overhovedet kommer i mål i den sidste ende. Og det er også svaret på det spørgsmål, som jeg har fået rigtig mange gange efterhånden af folk, der har fulgt med her i mine byggeprojekter og min vlog i det hele taget. Det der med, hvordan kan du overhovedet holde ud og arbejde med de der meget, meget lange projekter og overhovedet komme i mål med dem, når du ligesom skal arbejde på dem i 2 år eller sådan noget. Altså, hvordan bærer du dig ad med det? Det er lige præcis sådan her. Det er netop ved, at jeg sørger simpelthen for at gøre mit hjemmearbejde. Og jeg vil sige det, ligesom med min arkademaskine, ligesom alt muligt andet, jeg har lavet i MediaMouse-regi, og for eksempel min R2-D2 her, jamen fra at jeg får en idé, om jeg godt kunne tænke mig at gøre et eller andet omkring det her, og så til jeg eventuelt gør det, der kan jo gå mange år. Altså, som jeg har fortalt før, jeg har gået siden jeg var 7-8 år og drømt om at have en R2-D2 for eksempel. Men det er jo først nu, at jeg har gjort noget ved ham. Og før jeg overhovedet begyndt at optage noget som helst til det her projekt, jamen der er jeg gået i hvert fald et års tid inden da, og virkelig sådan brygget på, okay, nu kunne jeg altså godt tænke mig at komme i gang med det her projekt. Og sørge for at melde mig ind i diverse grupper og sådan noget, og virkelig bruge noget tid på at sætte mig ind i tingene. Og det var så først, jeg vil sige, 3 måneder eller sådan noget, før at jeg overhovedet besluttede mig for at begynde at optage til det her projekt, at jeg ligesom var nået til, okay, nu er det nu. Jeg vil bygge R2-D2. Men jeg begyndte jo ikke at optage videoer allerede så fra dag 1 af, fordi der var stadigvæk en masse ting, jeg skulle have afklaret. Men nok om det. Lad os komme i gang med at bygge på min R2-D2. Til min R2-D2 skulle jeg til at sige. Men det, som jeg skal bygge til min R2-D2 i dag,
det er, at jeg vil bygge de her batteribokse, som sidder hernede. Det er det allerførste, jeg har tænkt mig at bygge. Og det er af flere forskellige årsager. Den primære årsag er, at der er 2 forskellige materialer blandet ind i det her. Der er PETG til selve batteriboksen, og så sidder der sådan nogle fittings, nogle clamps af en eller anden art, som er printet ud af PLA, eller bliver printet ud af PLA. Og det er en god begyndelse, tror jeg, fordi netop der er begge materialer. Og så er der også netop den anden grund, og det er, at jeg har ikke lyst til at begynde på noget mere avanceret, som for eksempel R2-D2's Dome eller sådan noget, før jeg virkelig har styr på de her printteknikker. Altså, jeg har printet holoprojekter til R2-D2, og jeg synes, de er blevet helt fine, men jeg har også printet dem ud af PLA, og som jeg fortalte i var det 3. afsnit, så er PLA altså noget af det letteste materiale at printe i. Men nu skal jeg altså i gang med at printe i PETG. Nu skal du bare se løjer. Jeg har 3D-printet de her dele til de 2 batterybokse, og der skal jo netop laves 2. Der sidder en på venstre fod og en på højre fod. Den på højre side er selvfølgelig spejlvendt i forhold til den på venstre side, men det er kun selve batteryboksen, der er spejlvendt, fordi alle de der småting, som sidder, de der greebles eller fittings, som vi nu blev enige om, vi skulle kalde det, de er ens på begge, så dem har jeg jo selvfølgelig bare printet x antal dele af i forhold til, hvor meget der nu skal bruges, når jeg nu skal lave 2. Der kommer ikke til at sidde batterier i de her batterybokse. Ideen er jo egentlig, eller teorien er med R2-D2, at batteryboksene er rigtige batteribokse på R2-D2 i virkeligheden i Star Wars-universet. Det er der, hvor R2-D2 ligesom har sin strøm, der bliver brugt til at drive motorerne, som sidder i hver ben. Men i virkeligheden, der kunne man måske vælge at sige, at man puttede nogle batteripakker ind i de her batterybokse. Men problemet er bare, hvis jeg skal gøre det, så bliver det nødt til at være lithium-ion-batterier, og det er jeg ikke super begejstret for at bruge min R2-D2. Og så er der den anden detalje, det er, at der kommer ikke til at være super meget plads inde i batteryboksene, fordi at motorerne, som skal trække de hjul, som sidder inde i selve fødderne, som batteryboksen den sidder fast på, de motorer kommer til at fylde noget. De kommer faktisk til at stikke ud i selve batteryboksen. Så bottom line er, der kommer ikke til at være nogen batterier inde i de her. Det er bare nogle tomme skaller, som sidder på fødderne. Jeg har gjort det, at jeg har sorteret tingene op i sådan nogle lynlåsposer her. Og det er noget, jeg helt klart kan anbefale, hvis man laver projekter af den her størrelse her. Og det er ligegyldigt om man 3D-printer ting, eller hvad man gør. Det er, at man ligesom sorterer sine dele efterhånden, som man laver dem, så man har styr på, hvad er hvad. Og jeg har simpelthen skrevet på de her poser. Her har jeg for eksempel skrevet, at det her det er den venstre battery box, altså left. Det er den, der sidder på venstre fod, set fra R2-D2's egen synsvinkel. Så det er altså i den her side her, det er den batteriboks. Og så har jeg så skrevet, hvad alle de forskellige filer hedder, dem som jeg har 3D-printet. Og der er så battery box del B, battery box del A, og så ellers, hvad de forskellige dele hedder. Og så har jeg den her pose her,
som indeholder alle småtingene, som skal sidde på batteriboksen. Og det er jo alt det, jeg har printet ud af PLA. Jeg har ikke gjort noget som helst ved de her dele. Jeg har bare printet dem i PLA. Ikke noget med at slibe dem, ikke noget som helst overhovedet. Og jeg synes altså, de er blevet super lækre. Og prøv lige at lægge mærke til en detalje her. Der skal jo sidde i de her battery boxes, man kalder det harnesses, de her. I min verden opfatter det som om, at det er sådan nogle, der klikker batterierne fast i de her batteribokse. Det er i hvert fald sådan, som jeg opfatter dem. Og der sidder i midten sådan en blå knap eller et eller andet. Og jeg tror, det er tænkt sådan lidt, at hvis man trykker på den, så kan man ligesom udløse batteriet og trække det ud. Men jeg har bare for sjov printet ud af noget gennemsigtigt PLA, altså blot gennemsigtigt PLA, har jeg printet de her midterknapper. Og altså, jeg kunne jo have printet de her dele i hvilken som helst farve, fordi, som jeg før har fortalt, de skal alligevel slibes og spartles og males. Men som jeg også har sagt, så synes jeg, det er rigtig rart, at de ligesom har nogenlunde den rigtige farve. Og derfor har jeg også valgt at printe de her ud af noget blåt PLA. Men jeg valgte altså den gennemsigtige, og det var egentlig lidt for sjov, fordi altså, det giver jo meget fedt look. Og så kom jeg til at tænke på, da jeg så dem i den her gennemsigtige farve, at det kunne faktisk være rigtig blæret, hvis jeg på batteriboksene satte en lille lysdiode bagved, så der faktisk er lys i den her blå knap. Ikke noget voldsomt, men det kunne faktisk også bruges jo netop som en kontrolfaktor, kunne man sige. Altså at jeg jo så på den måde faktisk også vil kunne se for eksempel, hvad strømniveauet er, eller et eller andet, hvad man nu engang har tænkt sig at kode det her til. Altså jeg kunne godt forestille mig det noget med, at de bare svagt kunne lyse blåt, når alting fungerer godt, og så kunne der være noget med, at hvis batteriniveauet var begyndt at blive lavt, jamen, så var der måske kun en af dem, der lyste på hver fod, og ja, hvis der nu det vil være kritisk på en eller anden måde, jamen, så begyndte de at blinke eller et eller andet. Ikke? 2 sekunder. Jeg prøver lige at finde en lommelygte. Det er jo bare ren teori, at det er gennemsigtigt noget, at der kunne sidde en lysdiode bagved. Jeg har faktisk ikke prøvet at gøre sådan her, men jeg har en lille lommelygte, så lad os se, om det virker. Og det går da så meget fedt ud. Altså den her, den er sådan rimelig kraftig, men hvis man nu lavede en eller anden svag lysdiode, der sidder inde bagved, så kunne det da se super fedt ud. Nå, ja, det var ikke et sidespring, men alligevel lidt. Se, det der er projektet, det er, at alle de her små ting, der er ingen grund til at putte dem ned i posen, jeg kan lige vise dem. Prøv at se. Alt det her, det er 3D-printet i PLA. Og som jeg fortalte i det forrige afsnit, så er PLA jo ikke det stærkeste materiale, men til gengæld er det billigt, og det er rimelig let at printe rigtig pænt med. Og prøv at se de her for eksempel. Det er det, de kalder cable knurls. Jeg aner ikke, hvad det skal oversættes til egentlig. Men det er dem, der sidder på selve batteriboksen, hvor slangen sidder fast på, eller ledningen, eller hvad vi nu skal kalde det. Og ideen er jo egentlig, at den her del her, det er faktisk den, der sidder på selve batteriboksen eller på foden. Men så sidder der en magnet inde i, og det kommer der også til at sidde i den her. Og det betyder med, at de så klikker sammen. Sådan der. Og så sidder de sammen. Og det er egentlig lidt ud fra, hvis man nu har brug for at skille R2-D2 ad, så i stedet for at det her limet sammen, og man ikke kan få slangerne af igen, så sidder de simpelthen bare fast med stærke magneter, og så kan man lige poppe dem fra hinanden. Og det er også lidt mere en sikkerhedsmæssig faktor, at hvis det på en eller anden måde kommer til at ske et eller andet, hvor at en af slangerne kommer til at sidde fast i et eller andet, eller der er et barn eller et eller andet, der får fat i dem, jamen, så er det ikke fordi, at de ligesom får rykket benet i stykker, eller batteriboksen, eller et eller andet, men simpelthen, at så popper magneten simpelthen bare fri. Så sådan ser det ud, men prøv lige at se her, altså. De her bitte små detaljer. Prøv at se, hvor godt det ser ud. Altså, og jeg har ikke gjort noget som helst specielt. Jeg har brugt en helt standard PLA-indstilling, og så har jeg kørt den med en laghøjde på 0,12 mm og en hastighed på 50 mm i sekundet. Og ja, resultatet, det er altså virkelig, virkelig flot. Det eneste, jeg er lidt luren på, det er, hvordan de her de bliver at male, fordi at slibe dem, tror jeg er en dårlig idé, fordi så tror jeg altså, at jeg kommer til at få slebet alle de her fine små detaljer af, og det vil bare være super ærgerligt. Så jeg tror simpelthen bare, at de her, de bare skal have noget krom-sølvspray, og så er det det, så gør jeg ikke andet ved dem, og jeg har tænkt mig i forvejen, at min R2-D2
ikke skal se sådan helt fabriksny ud. Den skulle gerne være lidt slidt i det. Det skulle ligne R2-D2, og han har også været brugt til noget. Ikke mindst, at man skal være fuldstændig smadret og sådan noget, men han må godt se lidt beskidt ud og sådan noget. Og det vil sige, det gør jo heller ikke noget, hvis det her krommaling, som jeg kommer på her, hvis det ikke binder ordentligt, fordi der ikke er blevet slebet og kommet primer på og sådan noget. Det gør ikke noget, hvis det skaller lidt af, fordi så kommer det også til at se lidt mere slidt ud. Det er i hvert fald min teori, og der er jo lang vej endnu, før jeg ender ved det, der hedder at male tingene. Men indtil videre, der kan man jo godt prøve at tænke lidt langsigtet og drømme lidt. Men jeg synes simpelthen, at de her de er blevet super lækre. Det her er et lille hængsel, og ideen er egentlig, at de her skal sidde fast på hængslet. Og der er faktisk en anden part til den. Så den, hvis du skal gøre det helt rigtigt, så skal de her to først sættes sammen. Og så skal denne her sættes ind i her. Og så kommer der til at være en bolt igennem med en mødtrik på den anden side. Ligesom jeg stadig har den idé med, at denne her, den jo skal sidde herinde i. Jeg skal måske putte den i for bagsiden af. Så kommer den til at sidde herom. Sådan der. Altså, der er lige noget højdeforskel her, sådan noget, som skal fikses selvfølgelig. Men altså, ideen er så, at de her dele limes sammen. Og så er det så, at jeg skal have lavet et eller andet hul igennem, så der kan komme noget lys i den her blå del. Men det var alle de her dele, som jeg har printet ud af PLA. Og der er altså en ordentlig røvfuld. Til gengæld så er der jo så også det her. Det her, det er altså delene til den højre batteriboks. Og den består af de her 6 dele. Det her, det er bagsiden af den ene batteriboks. Og den kommer til at sidde sådan her, hvis det skal være helt rigtigt. Der er et skruehul hernede. Og det her, det er fronten. Den kommer til at sidde her. Og hvis vi nu skal tage det sådan helt rigtigt, så kommer den her plade til at sidde her. Og så er der så noget bund og noget top. Og fordi at toppen den kan ses hele vejen rundt, det kan bunden ikke, jamen så skal der jo så være også på den anden side herover. Plus også, at den side, som vender ind mod foden, jamen den kommer til øverst at have et stykke plade på også. Og så vidt jeg husker, skal det vende sådan der. Fordi de her to kommer til at have fat i selve foden. Men, prøv at lægge mærke til en ting. Denne her, den er fyldt med sådan en net her. Det er supportmateriale, som jeg er blevet nødt til at have med i mit 3D-print, fordi at jeg har printet denne her sådan der. Den her til gengæld, man kan næsten se det, fordi den er sådan helt glat og blank i overfladen her. Den er printet sådan her. Gå og se det her. Hvis man kigger herude i kanten, så kan man se, at der er rimelig blankt. Og det er fordi, den har ligget sådan her. Og så er det simpelthen supportmateriale, fordi der ligesom er hul ind her. Altså, de her dele, der er printet ud af PLA, der har jeg gjort det, at jeg har kørt dem med en laghøjde på 0,12. Jeg har printet dem med en 0,4 mm nozzle. Og så har jeg gjort det, at jeg har printet dem med en vægtykkelse på 1 mm og med et infill på 15%. Det er det, som Michael Baddeley anbefaler til de her dele. Og ja, han har printet mange versioner af sin R2-D2, og der er navnlig mange andre, der har printet dele eller hele R2-D2'er ud af hans filer. Så det må være erfaringen, vi går med. Og så er der navnlig den detalje, de her ting bliver ikke belastet som sådan. Altså, de kommer ikke ud for voldsomme ting, så de behøver ikke at være særlig stærke. Til gengæld, så de her batteribokse her, dem har jeg altså valgt at printe med en vægtykkelse på 2 mm og et infill på 55%. Det er noget højere, end Michael har anbefalet. Jeg mener, det også var en vægtykkelse på 1 mm, han anbefalede, og så et infill på omkring 25%. Men jeg har sådan lidt, de her batterybokse, de sidder altså nede ved fødderne. De kunne meget vel komme til at ramme ind i nogle ting. Og
Hvad jeg kan læse mig frem til også, at folk allerede har nu af erfaringer på godt og ondt, navnligt ondtlige i den sammenhæng, det er altså netop, at de her bokse, de kommer til at få nogle drøn. Så derfor har jeg sådan lidt, så vil jeg hellere printe med en højere infill, og det kommer til at larme helt det der. Det kan være, jeg skulle vente med at gøre det. Men jeg vil hellere printe med en højere infill og en tykkere højere vægtykkelse, det var det, jeg prøvede at sige, end at jeg skal til at lave om og reparere og sådan noget. Og så jeg ved godt, det kommer til at tage, groft set kan man sige, jamen altså hvis du har dobbelt op på vægtykkelse og dobbelt op på infill, jamen så tager det groft set også dobbelt så lang tid at printe delene. Og du skal også bruge dobbelt så meget fyldstof. Altså, de her 2 batteribokse alene har taget lidt over en enkelt rulle PETG. Så der er altså over 800 gram i det her totalt. Det er så ikke helt rigtigt, fordi at det første, jeg printede af sådan en her, den måtte jeg simpelthen kyle ud, fordi at indstillingerne var ikke helt i orden. Jeg synes ikke, at der kom noget deling imellem lagene, som jeg absolut ikke var tilfreds med, og netop blev lidt bekymret for, at materialet simpelthen blev for skrøbeligt. Så derfor så smed jeg den ene del ud. Men ellers, hvis man lige ser bort fra, at jeg altså printede endnu en af dem her, så at alle de her dele her til de 2 fødder, de er printet ud af en enkelt rulle, plus en bid af en ny rulle. Alt det her, som er printet ud af PLA, det har til gengæld krævet omkring en kvart rulle filament. Så alt i alt, hvis man regner det hele sammen, jamen så har jeg nok måske brugt imellem 1 og en kvart og halvanden rulle filament. Og det synes jeg jo ikke er alverden. Men hvis man lige ser det i det store billede og tænker på, okay, det her det er jo kun batteriboksen, altså det er jo en lille del af R2-D2, så er der lang vej nu. Men som jeg også har sagt, så kommer det nok til at kræve i hvert fald en 30-35 ruller filament. Og det forudsætter altså vel at mærke, at jeg bruger nogenlunde den indstilling, som Michael Baddeley han anbefaler omkring vægtykkelse og infill, og det gør jeg jo ikke. Altså allerede nu har jeg valgt at gå dobbelt op på vægtykkelse, så det kan godt være, at jeg kommer op og skal bruge mange flere ruller. Nå, lad os se, om jeg kan få det her supportmateriale ud. Det lyder måske lidt skørt det her, men det er faktisk ganske tilfredsstillende at stå og pille det her af. Det er lidt ligesom at, misforstå mig ikke, men det er ligesom at pille en sårskorpe eller sådan noget af. Der er et eller andet lækkert over at gøre det her. Men sådan tænker jeg, at jeg nok ikke har det, når jeg er i gang med min 117. del og skulle stå og pille supportmateriale ud af. Så kan det godt være, at det virkelig begynder at hænge mig ud af halsen. Apropos 117. del, så umiddelbart hvad jeg kan se ud fra diverse filer og lister, jeg har lavet om, hvor meget jeg skal printe af hver, så kommer jeg til at printe omkring 340 dele til R2-D2. Men altså, noget af det er jo så sådan en kæmpe ting som den her, og andet er jo sådan en lille dims som denne her. Men alt i alt, der er vi altså på den anden side af 300 dele, og på vej op mod de 400. Så det kan sagtens være, at jeg når at blive rigtig godt og grundigt træt af at pille supportmateriale ud. Men det er jo heller ikke alting, der har supportmateriale. Det kommer jo netop an på, hvordan tingene de kan ligge på bordet på 3D-printeren, eller printbedden, eller hvad man nu kalder det. Altså det her, det tog ikke så lang tid. Alle dele skal slibes der, hvor at samlingerne er. Altså indvendigt, der er det fløjtende ligegyldigt at slibe. Altså, man kan jo godt se, hvor supportmateriale har siddet, men det er jo fuldstændig ligegyldigt. Det er indvendigt, altså. Så det gider jeg ikke at gøre det store ud af at slibe løs på. Til gengæld, så er det jo vigtigt netop i samlingerne, at de er helt rene, så at delene passer ordentligt sammen, og limen kan få ordentligt fat af det.
Og så er der selvfølgelig også ydersiden, altså det, man kommer til at kunne se, den visuelle del. Men det tager jeg først til aller sidst. Så min plan er lidt, at jeg har tænkt mig at starte med at selvfølgelig 3D-printe og samle delene undervejs. Og når jeg på et eller andet tidspunkt er nået helt i mål med det, og faktisk har fået samlet R2-D2 sådan mere eller mindre løst, så er det så, at jeg begynder at spartle og slibe og prime og alt det her. Jeg begynder ikke at gøre noget af det undervejs i projektet. Lige nu i hvert fald. Det kan godt være, at jeg ombestemmer mig og synes, nu begynder det at hænge mig så meget ud af halsen, at stå og fjerne supportmateriale og slibe og lime dele sammen, at nu kunne jeg godt tænke mig at prøve at lege lidt med noget maling og sådan noget. Men indtil videre, der er planen egentlig, at jeg gemmer alt det til allersidst, så jeg ligesom kan gøre det i én køre. Men ja, nu må vi se, om den plan den holder. Den blev da meget fint. Den ser da okay ud. Den her var der ikke noget supportmateriale på, og det er der heller ikke på de her. Nu tager vi lige og får alt det der skrald kyld væk. Så. Det kunne være, at en kost måske ville være en god idé til det her. Det kunne også være, at jeg skulle overveje at lade være med at lave de ting, som sviner så meget som det her herinde, men i stedet for at gå ud til arbejdsbordet ude i hallen, der kan man lidt bedre svine, men må ikke det går det her. Det er over med dig. Okay, det jeg lige skal have gjort, det er, at jeg skal have slebet diverse kanter her rundt, fordi det her, det kommer ikke til at kunne passe ordentligt sammen. Og det samme gælder også her. Altså, der er nogle kanter og nogle hakker og tappe og sådan noget, som der helt klart skal gøres et eller andet ved, før tingene de passer sammen. Og nu har jeg jo altså snydt lidt. Jeg har jo ikke bare printet alle de her dele lige i et snuptag til det her afsnit. Det har jeg altså ikke. De her dele her har sammenlagt taget næsten 3 uger at printe. Så jeg har altså lavet det her i tv-køkkenstil. Delene har været printet før, at jeg optog det her afsnit. Og jeg vil sige, det er ikke fordi, at jeg umiddelbart kunne have printet delene hurtigere. Jo, hvis jeg ikke lige havde haft det der fuck-up, som jeg snakker om med, at jeg havde en enkelt plade, der koksede, jamen så tror jeg ikke, jeg ville kunne have printet tingene hurtigere. Altså, alle de store dele her af PETG, de bliver printet med en laghøjde på 0,2 mm, og alt det fine, som jeg snakkede om før, det blev så printet i en 0,12. Det er altså super lækkert at slibe og file i PETG, skal jeg hilse at sige. Det er ligesom at slibe og file i et rigtig godt stykke træ. Hvorimod at PLA, det er altså noget knald at slibe i. Og det er simpelthen fordi, at PLA det er meget hårdere i det, i forhold til det her PETG-materiale. Og jo hårdere materialer er, jo sværere er de at slibe i. Spørg bare folk, der arbejder med diamanter. Så vil de kunne fortælle, hvor svært det er at slibe og skære en diamant, fordi at det er noget af det hårdeste materiale, der findes. Så. Jeg tror ikke rigtigt, at jeg vil tage mere af. Bare lige slibe kanten herinde. Og det er fordi, det er derinde, hvor limen den egentlig skal have fat. Så det er nok en god idé bare lige at slibe den en lille bitte smule.
Så, det var vist alle delene til den ene batteriboks, vil jeg mærke. Og nu kunne det være, at jeg skulle have været snedig. Bare rydde lidt op her. Og så lige pludselig så ender jeg med at have smidt et eller andet ud, eller fået blandet noget sammen. Og det vil være rimelig fjollet set lys af, at jeg nu lige har brugt tid på at lave alt det her. Og ja, det tog jo altså noget tid at printe alle de her dele. Altså, sådan en del her, den tog cirka 6 timer at printe. Bare den her del. Og denne her, den var helt op på 18 timer. Så altså, der er mange timers printtid i det. Og det var også det, som jeg var ved at sige før, at altså, det har taget pænt lang tid at printe de her dele. Det har taget mig cirka de der 3 ugers tid at printe dem. Og det er ikke fordi, at printeren har stået stille ret lang tid ad gangen. Det er det altså ikke. Det har bare taget så lang tid at printe de her dele, fordi en ting er de her store ting, som bare kan sættes over, og så står de så ligesom at køre i noget, der ligner 1,5 døgn, og printeren ligesom passer sig selv. Men alle de her mange små ting, det tager altså lang tid at starte og stoppe jobbene. Og lidt tilbage til, nu kan jeg lige prøve at fiske en af dem op igen. Denne her, altså, den er der nogen, der har prøvet at lave det nummer med, at de sætter alle 4 op på bedden og printer dem i et hug. Og problemet er bare, det bliver ikke godt. Altså, de her små fine detaljer, der er herude, de forsvinder simpelthen. Der kommer alt muligt stringing og sådan noget, som bare ikke fungerer ordentligt. Så derfor bliver man nødt til at printe hver eneste af dem hver for sig. Og derfor har det altså taget så lang tid at printe alle de her forskellige dele. Primært på grund af de her mange start og stop, der har været undervejs. Selvfølgelig, når jeg kommer over til de større dele og skal til at printe dem, så er der jo nogle dele, som kommer til at tage rigtig lang tid at køre. Jeg så, at centerfoden, de dele, der skal være til det midterste tredje ben på R2-D2, jamen delene dertil, det var sådan noget, var det 30 eller 40 timer, det ville tage at printe dem. Det var i hvert fald, hvad Cura, altså softwaren, sagde, eller estimerede ud fra de indstillinger, jeg har sat. Men det er jo altså også et pænt stykke tid, og når man så lige tænker på, hvor mange dele der er på R2-D2, også sådan en større del, så er det jo frygtelig meget printtid. Men den tid, den sov. Nu tænker jeg, at jeg nok hellere bør gøre alvor ud af at finde en kost, så jeg lige kan få ryddet det her væk, så jeg kan komme i gang med at lime. Så det er fint nok. Lad os se. Først og fremmest noget at lime ovenpå. Og lim. Det var der. Og et par handsker. For i modsætning til da jeg lavede prøven, så er jeg ret sikker på, at jeg denne her gang ikke slipper for at komme lim på mine fingre. Noget tape vil også være en god idé at have inden for rækkevidde. Så nu gør nogle stykker klar. Sådan. Jeg er nemlig ret sikker på, at jeg får brug for tapestykker til at holde delene sammen med. Okay, lad os så se her. Og lad os så se. Så jeg har været så snedig, at jeg har printet en af siderne fra Michaels instruktioner ud. Så jeg lige har dem inden for rækkevidde. Så jeg har styr på rækkefølgen af, hvordan de her forskellige dele skulle sidde. Så det er ikke fordi, at jeg bare står og ryster det hele ud af ærmet. Det gør jeg altså ikke. Jeg har lidt hjælp. Hellere det, end at stå bagefter og finde ud af, at tingene er sat forkert sammen.
Ja. Det her, det ser jo rigtig godt ud. Fedt. Må jeg lige lukke den der. Svagt, at den ligger og tørrer ud. Hvis du så det tidligere afsnit, hvilket du selvfølgelig gjorde, regner jeg med, så viste det sig, at den lim, som vi normalt i hvert fald her i huset plejer at sige, den skal have et døgn til at tørre op i. Og det er vist også det, der står på limen. Men der fandt jeg ud af, at allerede inden for en 11-12 timer, så var den jo tør nok til, at den havde noget der mindede om sin fulde styrke. Så jeg tænker også, at den tube der, den skal ikke ligge åben alt for længe. Den første batteriboks er færdig. Ja, okay. Helt færdig er den selvfølgelig ikke. Den er langt fra færdig. Men det er de første dele til min R2-D2, der har limet sammen. Nej. Hvor er det bare fedt, det her. Ej, altså. Prøv at forestille dig, at jeg har gået og drømt om at have en R2-D2, siden jeg var 7 år eller sådan noget. Altså, og nu er jeg i gang med at bygge en. Og ja, som jeg har fortalt før, så er det jo ikke første gang, at jeg bygger en R2-D2, men jeg vil sige, at det er første gang, jeg bygger en, hvor det er noget mere realistisk, at der også ender med at komme en færdig R2-D2 ud af det. Ej, hvor fedt. Fedt. Nå, jamen, det var den ene. Så tror jeg ikke rigtig, at jeg tør at gøre med ved dem. Altså, jeg kan godt se, at denne her, den var lidt sværere at få til at sidde sammen. Det er som om, den gerne ville slippe lidt. Men det her stykke tape, det har der i hvert fald hjulpet på det. Det kan godt være, at der burde komme lidt vægt ovenpå også, men det ser ud som om, det fungerer uden. Og ja, den tørrer jo relativt hurtigt til synligheden, den her lim her, så hvis jeg bare lige holder øje med den, imens den hærder op her, så burde det gå. Når der så er gået, jeg vil sige i hvert fald et døgn, så vil jeg lige lime den indvendige i samlingerne, hvor jeg altså kan komme til, netop for at styrke samlingerne lidt. Men ja, så er der 2 styk batteribokse. Jeg bliver nødt til at snuppe de andre også. Jeg kan godt mærke på mig selv, at det bliver jeg simpelthen nødt til. Det her, det er sgu, hvad man kan kalde for en god start.